ring. Vi lige prøve at samle her, fordi jeg er lige... Det ser ikke ud af noget, men det er meget sjovt samle. Ja. Hvis I lige står her og kigger op på den her væg, så tænker jeg, at han er skør, hvad han vil vise os. Jo, kan I se den her streg, der er trukket op? Den der dobbeltstreg på væggen her. Jeg fortalte jer om Erik Brockmanns gamle slot, som ligger inden mod Brunborg Slot i dag. Og det er, at man restaurerede slottet, der gjorde simpelthen det, at man nogle steder trampede de gamle vinduesnicher op, så man kunne se, hvor de havde været. Så det vil sige, at der har været et gammelt gotisk vinduesparti her, som er vendt den her vej ud. Det kunne man se, da man restaurerede slottet tilbage i tiden her. Så det er meget sjovt. Det vil I støde på andre steder også, at der er lige trukket op, så ved I på. Ja, det vil jeg sige, at I er i det gamle der. Det er ikke noget, det passer. Nej. Jo, det er ikke noget, det passer. Hvordan det gør det?